Mila-dag. Husk at abonnere og give et like. Det vil Mila og Frederik blive glade for. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er mig, Mila, og i dag skal I se min dag. Yippie! Nu er jeg vist lidt sulten, så ja. Hvad var det? Helt ærligt, Mille, det var altså bare mig. Jeg skulle bare lige rette mig lidt. Så lad være med at skrige. Så helt ærligt. Undskyld, det vidste jeg ikke. Det er okay. Men nu vil jeg altså bare gerne sove. Jeg er vildt træt. Godt, nu vil jeg faktisk gerne ud og lege med min bold, så ja. Helt hyggeligt. Yippie. Hov, den bold skulle ikke ligne mere. Nå, så skulle jeg lige slå mig. Lige hurtigt. Det ser lidt pænt ud. Godt. Nå, lige mig. Hov, den bold. Den skulle lige lade være med at være der. Du kan få en værre lærestreg. Jeg skal nok komme og få dig. Det kommer her. Jeg skal nok fange dig ind i hækken. Det skal jeg nok. Ja, jeg ved det. Du er ikke så væk. Nå, vi ses så hej. Tak fordi I så med i den her video. Håber I godt kunne lide videoen. Gå mig, Mila!